Dorte, det er dig, der mere eller mindre står for det arrangement, der foregår her, Ladies. Ja, men det er ikke kun mig, fordi der er utrolig mange søde og rare mennesker, som har været med til at hjælpe, så vi kunne få en festlig aften igen i år. Og ikke mindst, det kunne ikke lade sig gøre, hvis det var, at vi ikke havde Lars og Helle Broen og Middelfart Handen, Anne-Marie Storm, som bagmænd i det her foretagende. Men I er nået langt med hele projektet, kan vi sige, med kræft. Ja, det er jo det, vi samler ind til, så man kan forske videre, ikke også, så der kommer flere penge i kræftens bekæmpelseskasse, så de har noget mere at arbejde med. Hvor mange medlemmer er I grunden? Ja, det skulle du ikke have spurgt mig om. Det ved jeg ikke, men vi er rigtig mange i Middelfart, og jeg tror tit, at folk de er ikke rigtig klar over, at de er med i Middelfart Lokalforening. Og det er man jo sådan set alle sammen, når man er medlem af kræftens bekæmpelse. Og jeg tror, vi er omkring 4.000, måske flere, nu hvor omegnskommunerne også er kommet med. 4.000, men det hjælper jo også, at folk de er blevet mere, altså de mindes jo mange, mange gange på, at de skal lade sig undersøge. Men det sker jo også nu. Ja, heldigvis så er folk blevet bedre til det. Og jeg kan da også fortælle, at i øjeblikket der er der ved at starte en mandegruppe op i Middelfart, som vi håber kommer til at køre rigtig flot. De er sendt jo fra Fredericia. Han er over at hjælpe gruppen i gang. Og den gruppe, der er der sådan set forbudt for kvinder. Det er forbudt for kvinder? Ja. Og det er for mænd, der det er for mænd, har kræft og har haft kræft? Ja, så de har mulighed for at komme der. Det er jo så i hvert fald også noget, man kan se frem til. Samtidig med i øjeblikket, der skrives der jo meget om, at nu er de nået et meget stort skridt frem mod en endelig løsning på kræftens, altså kræft. Kræft, ja. Det håber vi. Ja. Så, og regner der også med, at det bliver bedre og bedre. Og det kan man jo også se, hvis man kigger tilbage, ikke også? Hvad der er sket inden for bare de sidste 10 år. Så det er dejligt, og det er dejligt at være med til at støtte det. Og man kan også se, hvordan at kvinderne i dag bakker om Ladies Night, ikke også, hvor det er brystkræft, der er fokus på. Og det er jo trods alt en morbidlig sygdom. Det kan vi godt blive enige om, ja. Og det er noget, man har kendt i mange år, men slet ikke måden at begynde at... Man har vel altid forsket i det, men det... Der er mere forskning i dag, ikke også? Og forskerne bliver jo også dygtigere, heldigvis da. Ja, det er så de kan redde flere liv. Og det er jo det, vi håber, at man en dag måske kan redde alle liv. Ja, det er noget, man kan håbe, jo. Ja. Nu her i aften, ikke? I har jo rigtig mange, der kommer og hjælper til og udstiller. Så nu, hvem er det? Det er blandt andet fra Middelfart Handel. Der er forskellige. Der er apoteket, der er Helsam og... Jamen, der er utrolig mange. Jeg synes, I skulle gå forbi og så tage måske en sludder med nogle af dem på vejen ud, som står her i aften. Vi har været og taget nogle billeder i hvert fald, men det er fordi, der har været så mange mennesker. Det har ikke rigtig været til at komme til. Ja. Men der er rigtig mange. Og det er, ellers er det de handlende fra Middelfart, der er her. Men det er også de handlende fra Middelfart og Strib, som har doneret gaver til vores lotteri her i aften. Ellers havde vi jo ikke kunne lave så flot et lotteri med så flotte gaver. Dennis' maleri, kunstværk, det er førstepræmien på billetten i år. Et rigtig flot billede, så det er en, der bliver glad i hvert fald, når vedkommende får den gevinst. Du har selv reklameret i avisen på, at I mangler hjælpere. Ja, og vi vil gerne have rigtig mange frivillige. Fordi det er lidt lettere at få nogle arrangementer i gang, når vi også ved, at vi kan få fat i nogen, som kan hjælpe os. Og der har vi jo så været heldige i aften, at der har været rigtig mange, som gerne vil hjælpe. Ellers havde man jo ikke kunne stable sådan et arrangement på benene. Men det er et spørgsmål om at registrere dem, for jeg tror, ligegyldigt hvor man hører det henne, så er der jo masser af frivillige. Det er ligegyldigt, om det er ude på Humlemagasinet, eller det er ude ved her. Men du kan jo også se, at vi har mange her, men vi vil gerne have endnu flere, der kan være med til at hjælpe os. Nu annoncerer vi. Skal vi så ikke sige, at de skal nok vise sig? Det håber vi. Det er jeg sikker på, at de gør.
Ja. Så kan de bare henvende sig op til os, så skal vi nok sørge for, at du får et navn. Ja, eller Lokalforeningen i Middelfart, Kræftens Bekæmpelses Lokalforening. Der har man også mulighed for at ringe og tilslutte sig. Det kan man så gøre. Til, ja. Så, ja. Tak fordi du vil være med. Det vil jeg gerne. Så må vi lige have styr på, hvad det er. Række 7. Okay. Så skal vi lidt op. Det er 3, vi står af. Jeg hedder Camille, og velkommen til Ladies Night. Det er fuldstændig fantastisk at se så mange her i dag. Jeg tænker lidt, at jeg ikke skulle få udløst spændingen med at finde aftens vinder af hovedpræmien. Nå, hvor sidder det? Så Dennis, har du ikke lyst til at komme herind til mig og trække et nummer i bowlen, når det nu er dig, der er kunstmaleren bag aftens hovedpræmier? Jo, det kunne jeg egentlig godt tænke mig, men jeg vil da bare lige sige ganske kort. Hej piger, hvor er det dejligt at se jer alle sammen. Og alle de dejlige piger, altså. Jeg håber, der er en eller anden, der vinder mit billede, som illustrerer kvinder. Og jeg støtter selvfølgelig brysterne med det, jeg kan. Selvfølgelig. Jeg tror ikke, det er en anden måde. Jeg ved godt, jeg skal ikke sige for mig om sådan noget der. Held og lykke med det, hvem der end vinder det. Jeg trækker lige et nummer nu. Hun og kig. Ja. Nå, så bliver det spændende. Uha, det er række 10. Nej. Sæde 21. Er den heldige vinder, vil gerne se her nede nu. Og jeg kan se, at det er en kvinde. Helsam vil gerne have lov at annoncere vinderen af deres lille konkurrence, der er kørt her til aften. Så de får lige ordet. For dem, der ikke har hils på mig, så hedder jeg Maria, og jeg kommer fra Helsam Middelfart, og jeg startede min egen klinik sammen med Alice og Lennart. Og der har været rigtig mange dejlige mennesker igennem og har booket tid hos mig til en udanalyse, hvor alle pengene går direkte til vores kraft. Vi har trukket lod om den her dejlige ku af en værdi af 700 kroner. Og den heldige er Lisbeth Lauritsen. Tak. Rigtig god fornøjelse. Ja, der er jo ikke mange mænd, og det er jo Ladies Night. Så vi har sørget for at få sådan en ung, flot fyr i huset i aften. Han har sin gang på Middelfart Musikskole, og til daglig går han i gymnasiet. Han er 18 år, og man må sige, at han er på vej frem i verden, da han har været opvarmning for Elton John. Så jeg vil godt have lov at byde Philip velkommen. Ja, jeg hedder Philip. Jeg er 18 år gammel og går i 3.G på Middelfart Gymnasium, meget lokal. Og jeg kender jo næsten halvdelen af jer fra tidligere folkeskolelærer, eller min venners forældre, eller tidligere svigermødre. No. Little less conversation. Jeg skal spille noget musik, og jeg skal spille to sange. Og den første sang er en blues-sang, som jeg har skrevet, der hedder Broken Blue. I'm going down to Rob Ali's place to drink it out again. To forget the things that she said and how she walked away. And by the time I don't remember her name.
there she goes again. I hear two chicks calling my name. They come at my head. And even though I think it's a mess, they don't seem to care. By the time I'm about to get laid, there she goes again. She's my laboring, all-time favorite. Love, she is made from the heartache, life. Because I want, ain't got someone new to dance all around with. Thinking about it all just like it's in an old song. Jeg vil spille noget, der er rigtig, rigtig, rigtig nyt. Så nyt, at der ikke er nogen, der har hørt før overhovedet. Det er en helt anden stemning, vi skal ind i. Så I skal nok længe jer tilbage og tage et sip vin med. Så I kan drømme jer væk. Det er en stille sang, måske. Meget ny, lige lavet på kanten af sengen derhjemme for et par dage siden. Jeg kan lige så godt prøve det. Nu er det jo kvinderne, vi har med at gøre. For de er jo lidt mere emotional end os andre. Vi prøver. Jeg håber.
Is to get closer to the moon. Run in the rainy nights without a trace. Hiding behind the bushes to stay safe. Thank you.